Velkommen til. Vi drejer lige sådan her. Velkommen til igen. Velkommen til et nyt afsnit af The Gentleman. Et afsnit, hvor vi skal spille i to sidste kampe i ligaen. Henholdsvis mod Huddersfield og en kamp mod Hull City. Og det, der er vigtigt her, det er jo, at vi har sikret vores oprykning. Så det, vi kæmper om lige nu, det vil være vores trofæ. Altså det championship-trofæet. Og jeg tænker, at vi bare tager en kamp ad gangen. Det vil altså sige, at hvis vi vinder den her, jamen, så er der ikke nogen grund til at vise den sidste kamp. Så skal den bare hurtigt overstås. Og jeg skal gøre klar til næste sæson. Jeg har budt på vores midtbanespiller, Oliver Skip. Ham kunne jeg få for 6 millioner, tror jeg det var. 6,5 millioner. Så ham har jeg budt på, fordi at det er en spiller, jeg ser som en god spiller i vores klub. Jeg synes, han har gjort det. Han har været hos os i 3 sæsoner nu. Og han har gjort det rigtig godt, synes jeg. Ung spiller, 23 år, engelsk. Bliver 24 snart. Så det er en spiller, jeg gerne vil beholde. Uden tvivl om det. Så ham har jeg budt på, og så ham håber jeg får en aftale på plads med her snarest muligt. Inden den nye sæson. Og så har vi allerede den første signing. Og det bliver spændende. Godt. Huddersfield Town. Vi skal bruge en sejr for at vinde trofæet. Hvis vi vinder den her kamp, så har vi trofæet i vores hånd. Og vi kan fejre det. Så jeg er spændt. Men der er ingen tvivl om, der er ingen tvivl om, at Premier League, det bliver rigtig hårdt for os. Jeg tror, vi skal være glade, hvis vi overlever en sæson. Ui, der var godt skud der. Så vi går efter overlevelse selvfølgelig, men det bliver en lang og hård sæson. Det er der ingen tvivl om, hvor vi får nogle store nederlag, er jeg også bange for. Men det bliver fedt at skulle møde City og United og Arsenal og så videre. Rødt kort til Huddersfield efter 20 minutter. Det er jo perfekt for os. Selina skyder. Han ryger over. Kom igen. Jeg tror også godt, vi kan nøjes med udgjort, hvis vi er heldige med, at Newcastle taber deres. Og der er vi nøjes med at stå udgjort, så har vi faktisk sikret vores trofæ nummer 4. Asoro. Selina, kom så. Ja, det gør nok. Burlington. Skip. Burlington igen. Selina. Skip. Døje. Pick. Ush. Peak. Jeg ved ikke, hvad det selv. Ja. Vi lever endnu. Vi har den snart. Forhåbentlig. Ja, altså. Vi skal bare hen i mål. Skudstatistikken, den er rimelig høj, og ja, vi skal have et mål. Purrington, skip. Kom så. Sker ikke alverden. Jamen, vi skal op og have den sejr. Det skal vi simpelthen. Kom så. Tag en udskiftning. Terry Kaid, kom ind. Og Alex Pritchard i stedet for Soro, som jeg lige har fået en kontrakt med. Og så en overmand for Su. Og Soro. Har vi tæt på, men mangler lige det sidste. Kom så. Blev til mere. Vi får slet ikke noget af alle de chancer, mand. Det er irriterende.
Nå, men hvor er der point? Parenton. Bivan. Doyle. Pritchard. Kom nu. Oh. Ja. Jo, vi vandt sgu. Vi har vundet ligaen. Vi har vundet ligaen, simpelthen. Jeg har sikkert også fucking ligatitlen. Titlen. Okay, jeg troede faktisk, vi skulle bruge mere. Det skulle vi ikke. Sådan. Titlen er hjemme. Ej, var det fantastisk, mand. Fedt. Den store, flotte titel. Den flore sig. Store, flotte trofæ. Nej, var det vigtigt. Der er noget herinde, der hedder Hall of Fame. Det er sådan, hvor man kan se, hvor man har været i forhold til andre. Altså, Pep Guardiola ligger nummer 1 lige nu. Det er også klart nok. Vi er lidt uden for arrangeringen. Vi har 230 point. Nu har vi ikke fået den endnu på papiret. Men her kan vi se de titler, jeg har vundet. Og nu kommer der så et championship-trofæ også ind i det her. Den er faktisk der. Det er rigtigt. Fantastisk. Vi ser nationalitet. Her er en anden Brøndby-bane, hvor jeg har fået lidt mere. Vi snakker nok ved Thomas Thomasberg. Der er FCK, tror jeg, ja. Jeg har også om min United-bane, kan jeg se. Der er også mit navn. Det er super. Trofæ mere i kassen, ind i skabet. Og jeg tror faktisk, det bliver bare et ultrakort afsnit, det her. Så vi hurtigt kan få, jeg kom i gang med forberedelser til Premier League. Så vi ses efter sommerferien i spillet her, hvor vi skal spille Premier League fodbold. Vi ses. Hej hej.